gibt's ein Video. Welcome to bei meinem Kanal. Direkt langt es an, er was ein Aktion ist ein richtig das Video, wo du was ein Zeit war, die war mit Let's Play, sehr ist nicht gegangen. Der wird direkt, oder? Der wird direkt die Video oder gegangen. Wenn du verändert haben, sind sie direkt die Video. Also, hoffe ich, dass viele bei euch mehr. Oh, der reicht direkt die Langs zu einem Eier in UFOs Video. Sehr zinkt. Okay, nun mal hier lecker mit Gang gehen für die. Oh mein Gott. Das ist langsam ein Eier. Hallo ein Video. So. Ja, hat sich mal ein UFOs Video. Hashtag super. Und ich habe vor, richtig Mangen. Prost, rup. Und ich hele trolle mal Mangen. Das ist sehr zinkt. Er hat den ersten Display von Dune. Grindhawk, jetzt trotzdem Urteil, oder richtig meinen Klecker, die da finden. So, ja. Mehr Dinge, die wir abwitz haben, auch so, das Lied, jetzt gehen wir das doch. Eine Herkammer, aber da ege paar ein Urforderung, man kann man flere Urforderungen. Jetzt hat die langsamste Pony errill, den hele Videoen. Ja, will die hinten, die langsamste Pony, und so, kann man tilbage, lige om lidt. Hinter mir langsam ist Pony, oder weiß ich, all mein Pony von Armin neben. Wales, die langsam ist sie, aber hey, die langsam ist gerade Workball, so jeg tog Workball. Og Luna, hun er stadig 4 tilbage nu, men jeg kan se nummer 2, der står, jeg skal bakke fra Steve til 4 år, og du skal bakke på Stine. Og så tænker jeg, det vil tage alt for lang tid, så den springer jeg desværre over. Hop ned fra din hest og op på den igen 5 gange. Det er sådan en dejlig udfordring, som jeg nemt kan tage, og sådan der dejligt, så lad os se. Der er sådan noget rid et jam med din langsomste pony PS. Du må ikke være, det må ikke være pony champ. Og det passer perfekt, for der er champ nu om præcis 4 minutter, så vi skynder os hen og vil ride champet. Nu er vi meldt til, og som I kan se, så er min hest ikke særlig glad, og den er kun 22 hurtighed. Og det er virkelig langsomt, så yes. Men jeg vender tilbage, når champet kommer, hvor jeg vil sætte noget speed. Bite my tongue. I can stay awake for days if that's what you want. Be a number one. I can fake a smile. I can force a laugh. I can dance and play the part. Jeg synes, det gik nogenlunde. Jeg fik en 12. plads, så det var ikke det værste. Okay, og 5. og sådan sidste for i dag, tror jeg, at Luna hun har taget alle, da det har været nogle okay lange nogle af dem. Men rid op på Marlies tag 10 gange, så det vil vi helt klart gøre. Så jeg redder lige hen til Marie, og så skal vi op på taget. Så ja, det bliver rigtig. Tusind tak, fordi I gav med i den her video. Jeg håber, I nød den. Husk, like og subscribe. Og så håber, I nød, at det er der sådan, endelig kommer sådan en rigtig starsam video igen, for jeg har faktisk også lidt savnet at filme det. Men ja, jeg vil bare sige tusind tak, fordi I gav med. Husk, like og subscribe, og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej!